Hej hej, og velkommen til Fotomalias lille Photoshop-guide her omkring Move Tool. Vi har i video 1 vist, hvordan man bruger Move Tool på forskellige måder, og kommer mest ind på tasterne på keyboardet Shift og Control. Og vi havde en Vax læser, som spurgte mig, om der er andre taster på keyboardet, man kan bruge i forbindelse med Move Tool. Og det er der faktisk. Alt tasten er rigtig funktionel. Den gør egentlig, at man kan lave kopier af det lag, man står på. Så hvis I går op og vælger jeres Move Tool, og så holder alt nede, mens I står på jeres lag her, så kan I se, at man får sådan en dobbelt pil, en hvid og en sort pil. Og når man så trækker sin grafik, så får man en kopi af laget, og det bliver automatisk lavet et nyt lag for os her. Og man kan igen, ligesom jeg viser i video 1, vælge to lag, og så kan man så bare gøre det samme, så man laver kopier af de to lag på samme tid. Der er også en anden måde, man kan gøre det på. I stedet for, at alle de nye kopier bliver delt ud på nye lag, så kan man lige holde kontrol nede, og så klikke herover på sit lag. Så får man sådan en myresti omkring sin grafik, og den gør egentlig, at hvis vi holder alt nede nu, og trækker en kopi, så kan I se herover, så bevarer Photoshop egentlig kopierne på samme lag som originalen. Jeg vil nok foretrække at gøre det på den første måde. Jeg synes, der er lidt mere fleksibilitet i, at man kan justere sine firkanter rundt, og så kan man altid samle laget til sidst. Men det er jo alt efter, man lige er i gang med at lave. Så nu kender I i hvert fald begge måder. Og det var alt for Move Tool, og næste gang så skal vi til at lege lidt med de her Marquee Tools. Så det kan I godt glæde jer til. Og vi ses i en anden video.